Tram, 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 tram. Hej små røvhuller. Det her er en skole for magi og porno. Det er meget simpelt, for jeres fag er porno, magi og porno. Senere kan I komme op til Dumbledore og få et blowjob. Altså hvis I har lyst. Hvis det er første gang, er det selvfølgelig okay. Dumbledore er meget forstående med det. Han har selvfølgelig prøvet det mange gange før, så han skal nok lære af det. Et frø! Ja. Idiot. Jeg er lederlig. Jeg har en ged derhjemme. Den er sjov at lege med. En ged? Det her er mine 2 venner. De rider også på den. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Det gør du måske ikke. Nej vel, du er også dum i hovedet. Du er et stort svin. Men Harry, du må godt prøve den, hvis du kommer hjem til mig. Men det må du ikke. Har vi så en aftale? Jeg kan ikke lide geder, så gider det godt at skride. Pik. Hvad venter jeg følge efter mig, eller fuck af?